Liverpool, de er altså ikke ret gode, mine damer og herrer. Vi har jo set, altså, jeg har faktisk set fire Liverpool-kampe her inden for kort tid. Du ved, det var lidt tilfældigt med, hvad jeg ser det godt på, hvad der kommer på hvilke tidspunkter og så videre, ikke? Ja, altså, jeg har ikke set Chelsea nu, for eksempel. Så ja, Liverpool, altså, jeg har set hele kampen mellem Liverpool og Crystal Palace, mine damer og herrer, ikke? Jeg har set to kampe i dag, Arsenal, Leicester og Liverpool Crystal Palace, og vi fik kun ét mål. Det er selvfølgelig det. Men sådan er fodbold en gang imellem. Og ja, Liverpool havde vundet to kampe over Everton. De vundet over Everton, og de havde vundet over Newcastle. Så har de så tabt til Real Madrid 5-2, og så er de tilbage igen nu, Liverpool. Ikke? Uafgjort 0-0 mod Crystal Palace, og det er ikke ufortjent, de bliver 0-0. Liverpool havde større chancer, så alle på overlæggerne og så videre og så videre. Men Crystal Palace kæmper sig flot til et uafgjort resultat. Ikke? Og det var også skidt for Liverpool her, fordi at de skulle se, om de kunne komme op og støde, ikke? Med det her resultat nu, så hvis de vinder en kamp, de har i hånden, så er de 39 point. Så de 39 point, det vil så sige, at de er 3 point, faktisk kun efter Tottenham på 4. pladsen, faktisk, Liverpool. Med den kamp, de har i hånden, så er de faktisk kun 3 point efter Tottenham på 4. pladsen, når vi tænker over det. Så 4. plads er jo muligt, du ved, Newcastle, altså over, hvis Newcastle vinder den her hånd, så er det 44. Så langt er de heller ikke fra 4. pladsen i Liverpool. Altså, 2-3 sejre i træk, så begynder de at støde på 4. pladsen. Altså, så langt foran er Newcastle og Tottenham slet ikke. Men i forhold til United, for eksempel, hvis vi skal sammenligne der, så er de 10 point efter United. De 10 point efter United, hvis de vinder den kamp, de har holdt Liverpool, ikke? Så umuligt er det heller ikke for Liverpool. De er ikke sådan fuldstændig håbløst efter. Det er klart mesterskab og så videre. Ikke? Mesterskabet, der er de 18 point efter i Arsenal, hvis de vinder kamp i her hånden, ikke? Og det er jo selvfølgelig ikke godt nok for Liverpool. Men Sofia er stadig realistisk for Liverpool, men umiddelbart nu, når vi ser Liverpool her, det er ikke farligt nok til Sofia. Altså, det er det umiddelbart ikke. Altså, jeg synes ikke, det er farligt. Altså, spillet er ikke godt nok til Sofia, men altså, du ved, altså, de kan da godt være, at de får en åbenbaring, men altså, jeg ved ikke rigtig, hvor det skal komme fra. Du ved, Sarle, han er altså ikke særlig god, vel? Shota er lige kommet tilbage, der mangler noget skarphed. Gakpo, han er det ok, du ved ikke, James Milner. Ja, det er James Milner, han er ved at være færdig, du ved ikke. Keita, fandme dårlig. Henderson er ikke noget at råbe hurra for. Robertson, det er middelmåde, Van Dijk, han er stabil nok. Matip, det er ikke noget voldsomt, vel? Og Trent, han er helt psykotisk dårlig forsvarsspil. Jamen, hvor er han dårlig. Altså, det er helt vildt. Altså, jeg vil sige, de dårligste i dag, det er Salah, Keita og Trent, den er venstre, den her højre side her. Jamen, hvor er det dårligt. Altså, det er helt... Jamen, han er så dårlig Trent defensivt. Han er god offensiv, det er han. Ja, indrømme med, hvor er han dårlig defensivt. Jamen, det er helt vildt. Elliot, han var whatever, da han kom ind. Fabinho, han er ikke særlig god. Femino, whatever, han der bare siger, det er også whatever. Altså, så hvor kommer top 4'en fra? Altså, du ved, en Luis Diaz ved sidste sæsons form, det er jo klart, det kunne være varmt, ikke? Og så har de Nusses også skadet, ikke? Eller er han på bænken, Nusses? Ja. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke viser, at Nusses er skadet her. Darwin, for han var ikke ind, han har slået skulderen, Darwin, så ja. Ja, men altså, det kan jo godt, så det er jo ikke urealistisk for Liverpool. 39 point her, så er de bedre end Fulham, hvis de vinder den kamp, de har hånden, så er de bedre end Fulham, ikke? Og kun 3 point efter Tottenham, og 5 point efter Newcastle, du ved, hvis de ikke vinder den kamp, de har i hånden, ikke? Så slemt er det heller ikke for top 4. Top 4 er klar en mulighed for Liverpool, men spillet er ikke godt. Det er ikke godt. Altså, det er ikke godt. De kan tabe til alle hold. De kan tabe til alle hold. De kan også vinde over alle hold. Det kan de også. De kan også godt vinde over United. Ikke? Fordi hvis du kigger på kampe her, Liverpool, så er det altså United næste gang. Ikke? Det er United næste gang. Det er selvfølgelig lige Real Madrid. Okay, det var ikke Real Madrid. Og der var faktisk langt til, du ved. Nå, det er Wolverhampton. Liverpool har Wolverhampton næste gang. Og så er det United. Ikke? Og Bournemouth, så er det altså Wolverhampton. Det er ikke sikkert, de vinder den. Og Bournemouth, det er jo heller ikke, Bournemouth er dårligt, du ved, ikke? Så er United, hvor man må gå ud fra United favorit, men den form United er i, så må man gå ud fra United favorit, og den kamp United skal vinde, hvis de skal, altså hvis United overhovedet skal snakke mesterskab, så skal den vindes over Liverpool, men det er ikke bare noget, man lige vinder, det er noget specielt United mod Liverpool, men United, det, altså skal i hvert fald ikke tabe kampen mod Liverpool, det kan de selvfølgelig godt, men det bliver meget spændende, ikke? Det gør det selvfølgelig. Ikke? Så er der Fulham, så har de så, okay, de har United, de har City, de har Chelsea, de har Arsenal,
Prøv lige at se her. City, Chelsea og Arsenal. Tre kampe i træk. Der kan man godt tage point. Det kan man altså godt, ikke? Så har de Tottenham her til sidst, ikke? Så når de har fået overstået City, Chelsea og Arsenal, så er der mulighed for at støde point hernede. Så er der kun Arsenal tilbage af de helt store for Liverpool slutter. For eksempel af med Brentford, Leicester, Aston Villa, Southampton. Der er mulighed for at støde point for Liverpool. Så vi kan ikke afskrive Liverpool fra top 4. Det kan vi ikke, for det er realistisk, at de får top 4. Det er det. Ikke? Det er realistisk med top 4. Det er det. Vi må erkende det. Det ser ikke godt ud for Liverpool. Jeg synes, når man ser på kampen, man tænker, kæft, hvor er det dårligt. Men så dårligt er det heller ikke. Altså, det er dårligt, men så dårligt er det heller ikke. Forstår du, hvad jeg mener? Altså, vi har så jo Everton, der kørte det i Newcastle, der kørte det også. De førte 2-0 mod Newcastle før Newcastle fik rødt. De førte 2-0 før. Så de kan godt ramme højere niveau, end det vi ser i dag i Liverpool. Og top 4 er muligt for Liverpool, ja. Ikke? Det er muligt. Det, altså, som sagt, hvis man er Liverpool-fan, så er der ingen grund til at give op endnu. Der er 15 kampe igen for Liverpool. Det handler bare om for Liverpool nu. Top 4, og så få købt noget ind, og vigtigt også få smidt noget ud i Liverpool, og så se, at man kan støde ind i næste sæson. Ikke? Og man kan ikke vide, om Liverpool lige pludselig er gigavarme næste sæson. Det ser ikke sådan ud lige nu, men i fodbold, der kan tingene ændre sig hurtigt. Ikke? Så ja, skuffet resultat for Liverpool i dag, men top 4, klart en mulighed. De er, mine damer og herrer, 5 point fra top 4. Liverpool er 5 point fra top 4 lige nu. Ikke? Newcastle er over Tottenham, hvis vi vinder den kamp, de har i hvad hedder det, den kamp, de har i hånden. Ikke? Så hvis de vinder den kamp, de har i hånden, så er de 5 point fra top 4. 5 point fra top 5. 5 point fra top 4 Liverpool. Så slemt er det heller ikke. Det er klart, når man så har spillet kampe i hånden og så videre, man har ikke spillet kampe, så det altså kun 5 point fra top 4 for Liverpool. Det må siges at være pissehammer lækker i forhold til, hvor dårligt de har været i Liverpool. At man kun har 5 point fra top 4, det er faktisk en gave, ikke? Så man så 10 point efter United. Det er forholdsvis meget, ikke? Men med en sejr over United, så kan man, begynde at smage lidt, ikke? Og United, altså, skal lige nå Liverpool, hvis de skal have noget med mesterskabet at gøre. Nu snakker vi ikke mesterskabet, men altså, nu må vi sige, ikke? Nå, mine damer og herrer, skal vi se, hvad der ellers er sket i dag? Og nu vi snakker jo tit om, du ved, City, det er klamt, og så videre. Og mine damer og herrer, nu skal jeg vise, hvorfor City er klamt. Fordi i dag, altså Arsenal vandt, det var jo rigtig godt, jo, ikke? Og så City, jamen, i City, der skete der det, som der ikke måske, men som sker i 90% af de kampe, City møder, at, som jeg siger, at kampen er slut i første halvleg. Efter en halv time, 2-0, du ved, det er standard for City mod bundhold. City er det bedste hold i verden til at møde bundhold. Det er det bedste hold i verden til, og så 3-0 med pausen. Det vil sige, at Bournemouth har aldrig været med i kampen. City har selvfølgelig bolden hele tiden. Det bliver lidt mindre. Du kan ikke regne med det her tal her, fordi du skal nok op på 80. Ikke? Så kampen er afgjort i første halvleg, og det sker altid for City. Medmindre de kampe bunden, så ikke bliver afgjort i første halvleg. Så er det så mulighed for noget. Og så sker der jo det for City. At så skifter man jo bare ud, jo. Så skifter man bare ud. Nå, Rodri ud. Nå. Gündogan ud. Nå. Grealish ud. Nå, Haaland ud. Ikke? Så skifter man bare hele lortet ud. Fordi at kampen er afgjort. Så kan man bare skifte hele lortet ud. Du ved, fordi det kampen er afgjort. Og det synes jeg ikke, vi ser med andre hold. Det er kun City, hvor at de dræber den i første halvleg. Og det er i så mange City's kampe, hvor at spændingen er slut i første halvleg. Det er 2-0, det er 3-0, det er 100% boldbesiddelse, det er forfærdeligt. Ja. Så derfor så, de kan nemme mesterskabet City, men det er så klamt, at det, så derfor er der ingen grund til at se City, fordi at de dræber kampen i første halvleg. Og det er jo røvsygt, jo. Der skal også være noget spænding i fodbold. For eksempel United, ikke? De vandt lige 3-0 over Leicester her for nylig. Det stod 1-0 i pausen. Okay, der må i hvert fald noget spænding på drengen, du ved ikke. Hvornår fører United 3-0 i pausen? Altså, kan jeg fandme ikke huske det? Altså, så ja.
Det er derfor City er så pisse harmon i klammen, fordi det er 100% boldbesiddelse, og de er eksperter i at slå de små hold. Skal vi se Bournemouth, ikke? Sidst der vandt, de vandt 4-0 her sidst, og nu vinder de 4-1. Der var. Nå, okay. Nå, ikke så. Det er det samme hver gang, ikke? Det er røvsygt mod de små hold. Det er røvsygt mod de små hold. Det er det, ikke? Træner ud over hjem, ikke? Ja. Det er røv fucking sygt. Jamen, jeg brækker mig virkelig over det. Det må jeg sige, det gør jeg. De vinder 4-1, det synes jeg, det er, hvad det er. Men at kampen er afgjort, altså, når de fører 2-0, altså, når de scorer 2-0, så er kampen afgjort. Det er det. 100%. Og det pisser ham, man er keder lidt, mand. Vi skal have noget spænding i fodbold, ikke? Nå. Ja, vi må håbe, de ikke vinder, altså, for helvede, det er forfærdeligt, ikke? Nå. Og så har vi den, baby, i morgen, Tottenham og Chelsea. Det bliver det, altså, du ved, jeg ved ikke, hvor meget jeg kan se af den. Det kommer på United, det kommer på farmenheden, og vi må også se med United Newcastle. Det kan godt være, jeg ikke kan se det så intens. Jeg vil prøve, men det kan godt være, at vi skal se Coco Malin i stedet for, eller vi skal tegne, eller et eller andet. Det kan godt være, at vi skal. Må vi lige se på, det kommer på, hvor stor farmenheden er. Det kan man, du kan aldrig vide, hvor stor farmenheden er. Er det 100% farmand, eller er det 50% farmand? Man ved det ikke. Det kan man ikke vide, vel? Så ja, det må vi se på, ikke? Det må vi se på. Spændende dag, dog. Vi er det i ligekopfinalen og Chelsea Tottenham. Det er jo en stor dag, ikke? Så har vi mandag, der sker ikke noget. Og så var tirsdag, der var ikke Champions League. Der er noget FA Cup, det er pisselig hyldigt. Og så har vi altså onsdag, min name her, Arsenal Everton, ikke? Som er den kamp, vi vælger at se. Onsdag, der bliver det altså Arsenal Everton. Der bliver det altså ikke Liverpool Wolverhampton. Der er det altså mere spændende at se Arsenal, ikke? Og andre år, der har vi valgt Liverpool Wolverhampton, men Arsenal Everton er det, vi skal se onsdag, for det er der, der kommer spænding på drengen, ikke? Og så har vi torsdag, Real Madrid Barcelona, ser vi ikke. Og så er det ikke så meget spændende. Og så næste weekend, mine damer og herrer, City mod Newcastle, det håber vi på Newcastle Masterclass, og så Arsenal Bournemouth, hvor vi håber på, ja, en massakre, du ved. Der må Arsenal gerne score 4 mål første halvleg. Det vil jeg glæde mig over, du ved, ikke? Spændende kamp hernede, Wolverhampton, Tottenham. Der er rigtig lækkerhed. Og så, mine damer og herrer, bum, på næste søndag, United Liverpool. Så der er meget glæde sig til, mine damer og herrer. Der er meget glæde sig til i fodboldverdenen, ikke? Og så kører den, bum, så går der 2 dage, og så er der Champions League igen. Den kører hele tiden. Hvad skal vi se her, du ved? For satan, der bliver vi jo nødt til at se Chelsea Dortmund, jo. Det bliver vi nødt til. Der har vi ikke noget valg. Der bliver vi nødt til Chelsea Dortmund. Det skal vi så se. Jamen, det skal vi. Vi skal se Chelsea Dortmund. Den er confirmed her. Det vil jeg gerne sige. Den er confirmed. Selvom jeg har Benfica på hold.dk, så kan det være ligegyldigt. Det er ligegyldigt. Der bliver vi nødt til at se den store kamp. Chelsea Dortmund. Og Bayern PSG. Husk nu, jeg har jo 1000 kroner, hvor PSG vinder. PSG vinder Champions League, jo. Ikke? Det har jeg jo. Ikke? Jeg har ikke været inde med at tjekke B365-100 år, du ved. Jeg kan også ligegyldigt, jeg kan tjekke det, hvis jeg kommer til finalen, eller et eller andet, der rigtig tjekker, når man stadig kører, du ved, ikke? Men ja, Bayern vandt jo 1-0, så ja. Det må vi se, jo, ikke? Og Neymar er skadet, han er i hvert fald 100% skadet, som man siger, Messi og Mbappe kan gøre det, ikke? Tottenham Milan bliver spændende, ikke? Og så, jamen, så er der torsdag. United har trukket Betis her i... Europa League, så kører den, ikke? Og så er der, ej, men kæft, hvor der meget lækkerhed. Ej, mine damer her, det er jo helt... Det er ikke hver dag, men det er maks 2 dage, hvor der er pause, og så er der storhed igen. Maks 2 dage, nogle gange er det hver dag med storhed. Shit, hvor der meget, mand, ikke? Og det er altså kun, når vi ser Premier League og Champions League. Prøv at tænke på, hvis vi også så noget i Italien, også hvis vi også så Spanien. Man kan se det hele. Hold da kæft, hvor kan man se det hele. Det er helt sygt. Der sker så meget vanvittigt i fodboldverdenen. Det gør der. Derfor er det godt, at vi har kanalen her. Ikke, Gunnars? Vi ses på grinden. Det er da vanvittigt spændende. Hvem vinder det engelske mesterskab? Det er oppe i luften, du ved, ikke? Arsenal fører. City lige efter. Ikke? Hvordan går det? Hvad med United? Kan de holde sig til? For Liverpool tager 4. Alt er oppe i luften, du ved, ikke? Champions League, når du siger Champions League lige nu, så siger du ikke, så har du ikke et hold, hvor du siger, når de vinder dem her, der er ingen favorit, der er nogle større hold, men der er ingen det stedet favorit, alt er oppe i luften, ikke, vil jeg sige med Champions League, du ved, hvad med City, ryger de ud til Leipzig, gør de det?
Altså, det kan da godt være. Altså, det blev 1-1 på Leipzig-heden her. Det kan da godt være, at City blev til Leipzig. Det kan de vinder sikkert 4-0. Men det kan da godt være. Det ved det, nu så vi dem sidst. Det er da spændende. Ikke? Vi skal da se, hvad man går slår Dortmund Chelsea. Hvad så? Ikke? Chelsea ud, bliver han så fyret på der, der ved, kører de videre i Chelsea. Vi må se, hvad der sker. Det er virkelig spændende. PSG Bayern, hvad så der? Du ved, ikke? Der er meget at glæde os over lige for tiden i fodboldverden. Det må vi sige. Og vi følger selvfølgelig med her på kanalen. Ikke? Det er jo ikke en kommentar på kanalen, men vi er her alligevel. Ikke? Vi ses, baba. Hej.